Alright. Så det er den første video, som jeg prøver lidt at forklare, hvad det er, at jeg holder på med. Og jeg kan simpelthen ikke få min mikrofon til at virke, så det bliver mikrofon på telefonen. Men velkommen til. Velkommen til Den Projektløse Kunstner, som der altid har et projekt. I den her video vil jeg bare fortælle lidt om mit projekt, som jeg holder på med lige nu, eller er i gang med at lave lige nu. Og det er at skære linusnit. Og hvad, man kan spørge sig selv om, hvad er et linusnit? Altså, det er et linusnit, det er et relieftryk, som der er skåret ud i en plade. Også kaldt for højtryk, ligesom som ved træsnit og andet godt. Så den her plade, som jeg holder på lige nu, som der kostede 33 kroner, det er sådan en hård, solid plade, som jeg gætter på, at man brugte meget førhen, fordi at jeg ser bare sådan gamle, mugne plader. Ja, eller måske ikke mugne, men den her, den giver lidt følelsen af mug. Det kan også være vinyl, for eksempel, som man ser på gulve, eller altså vinyl, linoleum, altså man finder dem mange steder. For eksempel i det rum, jeg sidder lige nu, som der er et gammelt klasseværelse, er der linoleum på gulvet. Og det man gerne vil gøre med linoleum, det er, at man skærer sit motiv. For eksempel her så har jeg lavet sådan nogle abstrakte former, som der kommer til at blive trykt ligesom som et smyktryk. Og det kan blive noget som det her, hvor man laver flere farvetryk. Altså hvor man har for eksempel farverne, som der ligger oven på hinanden. Sådan lige nu der er tanken, at jeg skal lave sådan nogle abstrakte linusnitstryk. Og undskyld mig. Og tanken er lidt, eller her, da jeg startede på Holmen Fællesværkstedet i Frederiksstad, der øvede jeg mig rigtig meget med silketryk. Fordi at på akademiet, der tænkte jeg, at silketryk, det var tul og tøs og snyd. Altså man snød sig selv lidt. Men det fandt jeg så hurtigt ud af, at silketrykket, som jeg sidder med lige nu, at det er faktisk ekstremt hardcore, fordi du bliver nødt til at finde ud af, hvordan farverne ligger sig oven på hinanden, hvor meget transparent du skal have, give and take, og hvordan man bygger et billede op. Og så det er lidt den samme tankegang, som jeg prøver med de her trykkene, som jeg viste lige før. De er ikke færdigtrykt endnu, men sådan, det fine ved den her serie er lidt, at det er tilfældigt, og det er en leg med farver og arbejde med komposition, fordi de her meget simple tryk her, de kan teknisk set blive videreført til andre, for eksempel maleri eller til noget andet. Og det kan selvfølgelig også bare være til nydelsen af silketryk. Og så er det også det der med, at når man starter et projekt, så er det, synes jeg, eller er begyndt at synes, at det er meget genialt at arbejde i det små. Fordi at så kan jeg se, hvordan at farverne de bevæger sig, eller opføres på papiret. For eksempel den gule her, den trykte jeg, og så lod jeg den helt tør helt ud. Og der er den sådan blevet sådan en hård overflade i papiret. Og når det sker, så den næste sværte, der kommer på, for eksempel den blå og den røde, det ligger sig sådan, nu ved jeg ikke, hvor godt man kan se det, men det ligger sig som sådan en overflade på den gule.
Hvorimod den blå og den røde, den har fået lov til at blive trykt næsten lige efter hinanden, altså sådan med en times mellemrum. Så her er det tørt ordentligt. Jeg skal altså trykke en af de her plader her ovenpå med sort, fordi så kommer den sidste farven ovenpå. Så er sådan lidt tanken som smyk, hvor det er gul, blå, rød og sort. Det er lidt ligesom som hvis man trykker hvad er det nu, det hedder? Avispapirsudtryk, eller avis. Så arbejder man meget med det. Og så, når det er avis, så er det ofte med en rastrering, som der er sådan med dots. Ja, altså hvor du har en hel masse dots, som der ligger sig oven på hinanden, og med nok dots, så danner det sig et billede. Og så hver rotation eller linje, der får man, eller jeg kan faktisk ikke helt huske det, så det må jeg lave et andet episode om en gang i livet. Når man skærer linoleum, så laver man sit motiv. Og nu har jeg gået i størrelsen, fordi at målet er lidt at lave det samme, sådan nogle abstrakte former, hvor det er A6, A5, A4, og så skal jeg også have lavet A5. Så er det der, hvorhen er A5'erne? Nej, A3'erne. Nå gud ja, det har jeg købt. Så det er til lidt senere, hvor der faktisk er penge til at købe de her fine stykker her, eller linoleumsplader. Fordi at der går ret mange plader. Sådan en lille størrelse her, den koster 19 kroner. Og så en lidt større størrelse, en dobbelt størrelse, A5, den koster 34. Og så den her A4 størrelse, den koster noget med 50 kroner. Så når man skal have sådan 6 plader mindst, eller 4 mindst, så løber det lige pludselig op i en vis størrelse. Og så det jeg bruger, det er til det her projekt her, så bruger jeg bare 2 jern. Og man kan købe nogle rimelig gode sådan træskæringsjern i Biltema, hvis man er i en norsk kontekst. Selvfølgelig, man kan også købe sådan nogle, der er lidt finere, lidt mere sådan, sådan en håndstørrelse, som der er rigtig gode. Jeg tror, man kalder det de her for, sådan, det ligner lidt en svamp eller sop. Så et svamp skærejern. Men jeg kan godt lide den her, fordi så kan jeg sidde sådan her. Det her materiale, eller den her linoleumsplade, den er lavet ud af plastik og meget bevægelig. Og hvis jeg tager den der guldplade der, så er den så mega fast og ubehagelig at arbejde med. Men den sker også godt. Den føles lidt mere som træ, fordi den er så hård. Men det gør ikke så meget. Anyhow. Jeg tager mit værktøj, som der er en D11/1. Jeg kan ikke helt huske, hvad det betyder, men jeg mener, at nu ved jeg ikke, om man kan se det. Jeg har ingen idé om, hvad I ser lige nu, men det er sådan et meget lille fint jern, og jeg tror, at fra den ene kant til den anden side, det er 11 mm, eller mindre end 11 mm. Og så det er henover her. Så, men jeg kan lave et andet episode om det. Hvordan er det, at jeg starter med sådan en plade her? Det er jo bare tegne op. Du kan bruge Posketus, du kan bruge Sharpie, du kan bruge den har jeg hældt lidt vand i, og det er måske lidt dumt. Nej, eller det er aldrig dumt egentlig. Men tegner man bare op.
det motiv, man gerne vil have. Og så går man ellers bare i gang med at skære. Den måde, som jeg siger til folk, når de skærer, det er altid at holde fingrene bag ved, hvor du skærer. For eksempel så, jeg vil skære den her linje her, så vil jeg sidde sådan her. Og fordi det er abstrakt, så betyder det ikke så meget. Om jeg lige rammer ind for fejl. Fordi det er jo, det er hvad det er. Men hvis nu at det var et, lad os tage den her plade her. Lad os sige, at det var et ondt øje. Sådan et, der rigtig sådan kigger. Ja. Sådan rigtig evil. Skal vi også lige have et øjenbryn der. Evil. Altså, lige et øre der. Så vil det være, så er det faktisk ret irriterende, at man lige sådan, åh nej, der skar jeg nedenunder det. Ja, men i hvert fald, at man skærer fejl. Men i det her tilfælde her, så er det bare syre på. Ja, hej. Jeg vil bare lige tilføje, at ikke bruge Poscatus, fordi den knækker, når du skærer på så blødt et materiale som linoleum. Men hvis det er, at du bruger træ, så virker Poscatusen rigtig godt. Fordi at Poscatusen, det flydende er akryl, og den laver sådan en hård overflade, og ikke går ned i materialet. Men også jeg cutter her og starter op en næste video, hvor det faktisk bliver skåret og ikke introducerer til Linux-stedet. Så jeg håber på, at du er klar på en long read eller long story, som den næste del af videoen bliver. Yes. Tak for, at du kigger så langt, og del gerne med dine venner.